Er vi Er du klar? optaget? Kan du ikke se det? Så er vi i gang lige om lidt. Nej, hvor er det kommet til at komme? Hvorfor er du der? Det er fordi, den vender ikke automatisk. Så er vi igen. Hvad nu? Så skal I jo Ah! men vi skal have lyden fra der. Ja. Er der blevet trykket play, eller hvad? Ja, vi er ikke. Men I må bare klippe dem, Nå, dem finder det ud er af selv- det. Det må vi bare lige klippe ud. Det klipper jeg bare ud. Og så går vi i gang, når skærmen er vendt herhen hos Pernille. Nu har vi i hvert fald det første. Jeg skal ikke starte med at sige noget. Du skal starte med at sige, et eller andet. Hvordan? Jeg finder ud af. Sådan der. Nå, det finder jeg ikke ud af. Jeg skal sige. Ja, lad være tænkt for meget. Hvor lang tid må det være? Max 7, 7 ikke? minutter. Bare kom. Ja. Nå, for på... Så. Hej Kurt. Det er Susanne fra hjerteafdelingen. Ja, hej, Sanne. Hvordan går det? Er det godt at komme hjem igen? Det går som en fint. Nå. Ja. Hvad har du gang i lige nu? Er du ude og arbejde i haven, eller? Jeg var på vej over til Skure. Nå, hvad laver du i skuret? Jamen, alt muligt. Nå, ja, det lyder spændende. Det er godt med hemmeligheder. Hvordan går det med den nye kostomlægning? Er I begyndt at spise lidt anderledes? Ja, det synes jeg da. Ja, Det synes jeg. jamen, Sonja er meget god til at gå efter det, du har sagt til hende. Nå, du er ikke med ude i køkkenet og kigge, hvad hun laver? Nej, det kan jeg jo ikke finde ud af. Jeg ved ikke, hvor køkkenet ligger. Nå, jeg kom til at tænke på, at I er begyndt at komme ud og gå ture? Ja, det er vi også. Ja. Det går også fint med det. Nå, hvor går I hen af så? Jamen, vi går sådan en tur i kvarteret. Nå, ja, Ikke så det meget langt væk. ud og kigge på haver, eller? Ja, lidt af hver. Ja. Har det så gjort, at du sover bedre nu om natten? Efter du får mere motion? Ja. Ja. Nej. Jo. Det er du ikke sådan helt sikker på? Jo, jeg sover fint. Nå. Men kan du ikke fortælle mig lidt om, hvordan har I ændret på kosten? Hvad spiser I altså, til morgenmad? Er det stadig havregrød? Kurt, hvem snakker du med? Jamen, det er jo sygeplejersken. Nå gud, hej Susanne. Nej, hvor er det hyggeligt. Ja. Ej, hvor ser du dog godt ud. Hvordan går det i jeres nye tilværelse derhjemme? Ej, men du skal bare høre, vi har fået barnebarn mere. Ej, men det er simpelthen så hyggeligt. Så kommer vi derhen på besøg, og det er bare... Ej, det er så skønt at få noget mere liv her i huset. Jamen, det er da dejligt. Hvad så? Så er I ude og lege i haven også? Altså, Kurt, han er sgu ikke så god til det. Er han ikke? Kurt, det må du altså undskylde, men Jeg altså... synes, Du skal altså til at være noget bedre til det. Det ved du også, sygeplejersken sagde inde på sygehuset. Det vil sige, de der gåture, Kurt lige snakker om, det er ikke så meget af, eller hvad? Jo, vi går der vores ture, gør vi ikke sådan? Jo. Nå, jamen, det var også godt. Jeg tænkte på, at vi snakkede om sidst, at I skulle have en motionscykel. Har I fået købt sådan en, så I kunne motionere lidt sammen? Altså, jeg sagde til vores søn, at han skulle tage med Kurt ud og finde en motionscykel, men altså, de har simpelthen ikke haft tid. De render bare og laver fis og ballade, og så går de ned i skuret for det, og jeg vil ikke have det, det har jeg sagt til dem. Ej, dog, men ja, det er der vel ikke mange øl på en dag. Der var noget med, det var ikke så meget med øl om dagen, og hvordan går det med det nye madlavningsplan, havde jeg sagt? Jo, altså, jeg har byttet fløden ud med noget sødmælk, men altså, du kan jo godt smage forskel. Jo, det smager ikke lige så godt som før. Nå, ej, men alt nyt skal man foretrækker vende det. sig til. Ikke? Nå, nu gik Sonja igen. Sig mig engang, Kurt, hvad er det, du har i brystlommen? Det så man ikke. Noget. Nå, det er simpelthen ikke noget. Nej, jamen jeg synes da, at du fortalte mig, at du ikke røg. Det ligner sådan en pakke cigaretter. Nej. Jeg ryger ikke mere. Nå, du har røget.
Ja, Nå, men Sonja ved det bare måske ikke. nej. Nå, jamen, så siger vi det. Det må du ikke sige til. Nej, men det fortæller jeg hende så heller ikke, vel? Nej. Så Kurt, nu har jeg lavet kaffen til dig. Den står klar ude i køkkenet, hvis det er. Ja, tak. Og jeg har puttet sukker og fløde. Nej, sukker og mælk i. Nå, hvad var det, du sagde, Sonja? Fløde? Altså, vi kan ikke lave helt om på hans vaner jo, så vi har byttet fløden i kaffen ud med mælken, men nogle gange så vil han jo gerne lige få kablet det lidt ekstra. Ja. Hvad så med de der kager der? Jeg ved, han holder meget af kager. Ja, men altså, han har ikke fået nogen kage i dag. Nej. Det har han ikke, men han har fået et stykke franskbrød med ost. Men jeg har virkelig forsøgt at lave om på alt det andet. Slet ikke bruge lige så meget salt og peber og fløde. Nej, og heller ikke noget med smør på ostemaden. Hvad er det? Ostemaden, er det så en 30% ost? Eller... God, du ved, det er god, den for Rema. Den kilder på tungen. Jamen, det lyder godt. Jamen, jeg tænkte på, Sonja, nu er Kurt der jo ikke. Hvordan går det med grøntsagerne? Du nævnte, at han ikke var så glad for dem. Altså, jeg har spurgt nogle af de bekendte lidt til råd, fordi han vil simpelthen ikke have de grøntsager. Så vi har prøvet at putte det bare ind lidt i kød, så han slet ikke opdager det. Okay. Så han spiser lidt mere. Det vil sige, du blender lidt grøntsagerne ned i maden? Ja, lige lidt ind i kødet. Jamen, hvad putter du så ind i frikadellerne? Er det så ærter, du har blendet og puttet ind i, eller er det gulerødder, eller hvad Det er de der bønner. Det er de der vandbønner. Ja, jeg kan simpelthen ikke huske deres navn, men de er rigtig gode. Ja, det er jo godt. Bare det, der kommer lidt ind. Hvad har du så fået ham lukket op på vægten her, siden han er kommet hjem? Ikke mens jeg har set det. Nej, hvad siger han Det selv? kan godt være, at han gør det smug. Jeg kan se på hans dobbelthage, at den er forsvundet lidt. Han er ved at blive en sexet mand igen. Ja, det er jo dejligt. Det er jo ikke værst. Nej. Nej. Men vil du ikke forbi til en kop kaffe en dag? Det kunne godt tænke, så kunne jeg jo se på madplanen igen, og så kunne vi jo lige snakke videre. Ja, om, men hvordan vi det har var. jo prøvet at ændre den meget. Det har jeg jo fortalt dig, så Ja. du kan jo bare komme og smage. Så skal jeg nok lave noget lækkert noget med det nye. Ja, det lyder interessant. Ved du hvad, det finder vi ud af. Skal vi ikke gøre det? Jo, du må have det rigtig godt. Ja, lige måde du. Hej, hej. Hej, hej.